Hej og velkommen tilbage her til den her blog kavalkade af videoer her, hvordan man ligesom laver de her blog med blogger. Grund til, at jeg har valgt at bruge blogger via Google og Gmail, er fordi det er en meget simpelt program, og det er enkelt at gå til, som gør, at de fleste godt kan håndtere og bruge det, hvis man er nybegynder. Så i den her, der vil jeg vise lidt omkring, at hvordan kan du vælge det her tema, din baggrund, hvordan det skal se ud. Så det er, at vi simpelthen lige vælger lige at kigge lidt på det. Så jeg vil lige dele skærm med dig. Det gør vi lige her. Og jeg skal lige hen til blogger. Sådan der. Den måde, du gør det på, det er, at du vælger herover i venstre kolonne, der vælger du tema. Når du så kommer ind, så kommer du ind til den her side her, hvor at du ligesom kan se, det er lige nu den her, jeg har. Og det den gør, den her tema her, viser faktisk, at du har dit coverbillede, kan man sige, i toppen, og så kommer den bare med alle dine opslag nedenunder. Hvis du ikke synes, at det er egentlig den måde, du vil lave din blog på den måde, du gerne vil have den til at se anderledes ud, så lad os prøve at se, hvad vi ellers har af muligheder her nedenunder. Og også fagmæssigt kan det jo også være, at du har en helt anden tankegang, du gerne kunne tænke dig. For hvis du tænker, at du gerne kunne tænke dig at få dit profilbillede eller logo til at være i venstre side, og så lige en tekst ned, og så til at være det de første her, den her type her, du vil have. Det kan også være, at du vil have, at det skal være et eller andet stort billede, man kan se, når man kommer ind, og så kommer alle dine opslag, dine blogopslag nedenunder. Og der kan I se, at der er også forskellige typer, hvordan man vil have, at det skal se ud. Og der kan man så se, at der har man også siderne til at stå i toppen, også oppe i toppen i højre side, plus man har i venstre kolonne, der har man, hvor man har sin blogopslag, og man har også måske den der kontaktformular. Det kan være rigtig smart at have den der kontaktformular. Så det kan godt måske være en mulighed, sådan en som den her. Lad os se. Det kan også være, at du er en, der gerne vil lave noget med opskrifter. Så kan det være, at det er den her type her, som kunne være en god mulighed, fordi sådan at man kan se billederne af, hvordan dine opskrifter ser ud. Så det kan godt være, det er den her. Den, som jeg valgte, var jo egentlig en meget enkel en. Og den kan man vælge andre udseender af. Og så er der en meget enkel også, og simpelthen hernede under os, hvor man siger, jamen du har alle dine kolonner og alt muligt, men det kan også være, at det kan virke for rodet. Øh, Her er også en meget dynamisk måde at sætte det op på, hvor man har billederne også, som I kan se her, også især hvis det er med opskrifter. Øh, Så har vi igen noget også, hvor man har med alle sine opslag over i den ene side, og man har oppe i toppen har også med de sider, man har, men opslagene også i højre side af kolonnen. Så I kan se, der er mange muligheder at gøre det på. Jeg sidder her lige og tænker på, hvad der er mange muligheder. Der er virkelig så mange. Jeg skal lige se, hvad for en passer til det, jeg er i gang med at lave lige nu. Øh, og det, jeg gerne vil prøve, det er sådan lidt mere, måske den der. Og så siger jeg tilpas, og, og så vil jeg sige, lige se, hvor har jeg den henne? Og så kan I se, hvordan det ser ud, det her. Det er bare en måde, man kan gøre det på. Jeg skal lige se, vi går lige tilbage. Og så siger jeg, nu har jeg set, hvordan det kunne se ud. Og det kunne være, at det skulle være den. Det kunne også være, at det skal være...
tænker, at dem her, hvor I kan se billederne af, det er sådan mere for dem, som måske har de her opskrifter her, hvor folk kan se et billede af det. Så det kan være meget smart at bruge der. Jeg vælger den her lige nu, og så kan man kan altid ændre det. Vi siger anvend, og så nogle gas vil blive muligt, hvis vi synes, og det er jo det, vi gerne kunne tænke os måske i forhold til den her. Så det er også derfor, at lege lidt med det, så du ligesom finder frem til, hvordan du gerne vil have, at og nu går jeg lige ind og siger, vis blok. Det gør du nede i den der venstre hjørne. Og nu kan du se, hvordan ser min blok ud nu. Altså, hvordan ser det hele opsat. Så der lige pludselig skifter det udseende. Og jeg kan ændre baggrunden. Så det er jo også det, der er fantastisk med den her. Så det var lidt med at vise, hvordan gjorde jeg det, at jeg ændrede udseendet af selve bloggen, hvordan jeg synes, den skal se ud. Så jeg vil stoppe sharing for også at stoppe den her video og sige tak for nu, og du har set med. Og vi ses ind til de næste videoer. Kan du have det godt derude. Hej.